Jeg hedder Charmaine, og jeg er 22 år gammel og optræder i cirkus og nogle gange teater, hesteevents, altså hesteshows, på dyreskuer. Kommer jeg med hestene og laver forskellige tricks og underholdning. Jeg laver faktisk også hula hop. Jeg bor i Cirkusland, lige nu i min trailer, min vogn. Den bor jeg i hele året rundt. Før tiden der rejste vi 6 måneder med cirkus i vognen, og så flyttede vi ind i hus. Men efterhånden, jeg gider ikke til dem, at skulle flytte frem og tilbage hele tiden, så jeg bor fast her nu. Og har jo de samme ting, som du har i en lejlighed. Altså, ja, den er måske lidt mindre, men tingene er de samme, og jeg kan godt lide det. Altså, jeg kan bedre lide at bo i vogn, end at bo inde i et hus. Så for mig er det fint at bo her. Min mor jeg er også født inde i cirkus, og hun mødte som min far. Han var artist i Cirkus Arena hos min mormor og morfar i deres cirkus. Og så fandt de sammen, og så fik de også. Og så rejste vi der, jeg tror vi var 3 år, rejste vi med Arenas. Da vi blev 4, rejste vi med vores svenske cirkus, hvor min morfar og mine søskende og mig var oppe og rejste med det cirkus. Og da jeg var 4, begyndte jeg at lære at ride med hestene, og det blev min søster også. Så der rejste vi så mange år deroppe. Men senere hen har jeg jo også prøvet mange forskellige ting, ligesom for at finde ud af, hvad vil jeg gerne. Er det kun cirkus, eller er det teater, jeg gerne vil? Er det hesteshows? Jeg vil gerne kunne tage en sæson i cirkus og sige, nu rejser jeg der nogle måneder. Jeg vil gerne kunne ud til nogle hesteshows. Altså, så jeg gør, hvad jeg lige har lyst til. Det er, jeg ikke er bundet til at sige, om de næste 10 år skal jeg rejse med cirkus, fordi jeg vil gerne have variation i min hverdag sådan rigtigt. Ikke? Så som det ser ud nu, så er det bare det hele. Den lå fra et hestevent, jeg arrangerede her i februar. Og sådan lidt spontan ting faktisk i efteråret, der tænkte sådan, der er ikke sådan særlig mange hesteevents lige i den periode i vinterperioden. Og så tænkte jeg ville gerne arrangere noget herhjemme, der ligesom havde fokus på forskellige hestefolk, eksperter, der kunne komme og fortælle noget om det, de var knalddygtige på i deres område. Og så samle det hele på en dag, og at vi havde faciliteterne til det. Det jeg godt kan lide ved at optræde, jamen det er det der, man får lov til at stå inde i managen foran publikum. Og når det er noget, de godt kan lide, så viser de det jo også tit, ikke også? Og det der, men det jeg egentlig bedst kan lide, det er selve træningsprocessen, altså fra du får en idé, til du faktisk står klar med færdige numre, kostymer, musik, alt det der, som man selv har valgt, ikke? Og selv synes er rigtig godt at få lov til at optræde med det. Det synes jeg faktisk er det bedste. Altså selve processen er nok det, jeg bedst kan lide.